Ja. Kan du huske det? Hvad hedder den der kanal? Den der kanal, hvor de kun finder om dyr. Nå, no, Discovery. Ja, kan du huske den meget kendte mand, der var der? Der blev spist, er det, ja. Nej, der ikke blev spist. For der var sådan en sjældent fisk, der rørte den og stødte ham med det samme efter 3 sekunder. Hvad hed den mand? Stephen King. Ja! Er det ikke den her? Stephen King, jo, det er Stephen King. Han døde efter 12 sekunder, fordi han blev rørt efter hans fisker. Den fisker også her. Er det ikke vildt? Det er sjovt, fordi hver gang man er sådan en historisk bedre, jo mere historisk det er.